Klipgrab Aviator. Det her, det er en hat til at have under din hjelm. Læg mærke til, at den går ned over ørerne også. Det er en, man har på om vinteren. Nogen, der ikke har for meget hår på hovedet, de kan også komme i tanke om at køre med den om efteråret. Det er dit valg. Jeg kan i hvert fald godt få den pakket og sendt til dig. Og jeg vil også gerne invitere dig til Røde Kro. Der er en rigtig flot butik og noget dejligt personale dernede. Det er Danja Bikes.